faktisk kun tåret af den flugt, min mor var i gang med, blev afbrudt, fordi der pludselig forlød, at alle måtte skynde sig og forlade toget og gemme sig, fordi tyskerne var i gang med at undersøge. Så det var bare med at komme ud af toget og se at få gemt sig. Og det lykkedes så min mor at få mig og hende ind på et toilet og låse døren. For at få mig til at tie stille, så havde hun sådan nogle små lakrids-tabletter af min mor, som hun gav mig nogle af, som jeg kunne sidde og tykke lidt på. Men det havde også en bagside, for så blev jeg voldsomt tørstig. Og da hun jo ikke havde noget at give mig, og skulle have mig til at tie stille, og så tog hun vand fra lokumsspanden ud på det her toilet af sin sko og gav mig at drikke. Så samme aften var jeg altså ved at dø et hjerteinfarkt. Jeg blev indlagt meget akut på et hospital for overhovedet at overleve. Og det sagde modsat min mor sig selvfølgelig. Hun ville jo ikke give slip på mig på nogen måde. Hun fik en beroligende indsprøjtning og blev, hvad skal jeg sige, uskadeliggjort, beroliget så meget, så de kunne få mig fra hende. Hun blev på det nærmeste. Så i stedet for at sige, gud, hvor var det godt, det der skete, du blev reddet under krigen, og du kom tilbage til, så siger hun, det var alt det, jeg frygtede, der skete. Jeg var faktisk på en togrejse af den flugt, min mor var i gang med, blev afbrudt, fordi der pludselig forlød, at alle måtte skynde sig og forlade toget og gemme sig, fordi tyskerne var i gang med at undersøge. Så det var bare med at komme ud af toget og se at få gemt sig. Og det lykkedes så min mor at få mig og hende ind på et toilet og låse døren. For at få mig til at tie stille, så havde hun sådan nogle små lakrids-tabletter af min mor, som hun gav mig nogle af, som jeg kunne sidde og tykke lidt på. Men det havde også en bagside, for så blev jeg voldsomt tørstig. Og da hun jo ikke havde noget at give mig, og skulle have mig til at tie stille, og så tog hun vand fra lokumsspanden ud på det her toilet af sin sko. Og gav mig at drikke. Så samme aften var jeg altså ved at dø i et hjerteinfarkt. Jeg blev indlagt meget akut på et hospital for overhovedet at overleve. Og det sagde modsat min mor sig selvfølgelig. Hun ville jo ikke give slip på mig på nogen måde. Hun fik en beroligende indsprøjtning. Og blev, hvad skal man sige, uskadeliggjort, beroliget så meget, så de kunne få mig fra hende. Hun blev på det nærmeste bortført til Sverige, mens jeg var bortført til indlæggelse på et hospital. Det var jo ved den jødiske nytår, at de skulle flygte. Og min mor har fortalt, at om morgenen, der kom der sådan en lille seddel ind af hendes brevsprække, hvor hun kunne læse, at man kunne søge ind omkring hovedbanegården. Det ene, der fik man at vide, hvordan man kunne flygte. Man kunne eventuelt selv arrangere noget inden for Tuborghavn eller andre steder fra kysten. Men man kunne jo også komme op mod Gilleleje. Og deroppe, der var der jo fiskere, som så kunne sejle en over til Sverige, fordi det var tæt på den svenske kyst. Vi kom så sammen til Gilleleje, sammen med selvfølgelig rigtig, rigtig mange andre
som kom og blev installeret rundt omkring i fiskerhusene, ikke? Vi kom op på et høloft midt i Gilleleje, og folk kommer fra Gilleleje med mad og drikke og varme tæpper. Men der var også en fisker, som havde hørt, at de manglede sko, og han havde været ude og samle en sæk med sko og kom op. Og på en eller anden måde, så løb jeg fra min mor til denne her mand. Og han spørger mig så, hvad jeg hedder, og det fortæller jeg ham. Og min mor bliver bange og skal hen og have fat i mig. Men denne her fisker, han står så der, og så siger han til min mor, om ikke han må have lov at låne mig med hjem. Gå en lille tur med mig, fordi han bor lige rundt om hjørnet med sin kone og sin gamle mor og far. Og min mor har sagt, at hun havde jo kun et kort øjeblik, men hun følte alligevel en tiltro til den der mand, så hun sagde, jo selvfølgelig, det må de gerne. Den her fisker, han har så taget mig hjem, og så var jeg der en times tid, eller så er jeg kommet tilbage igen, ikke? Men så er det jo lige med, at han hører, at nu skal hele den der gruppe, nu skal de over til Sverige. Og så har han talt med sin kone, om ikke de skulle prøve, at jeg kunne blive der, mens krigen den varede. De havde haft et lille barn, en pige, for nogle år siden, der var død, da hun var 6 uger. De ville gerne have et barn til, men kunne ikke få nogen. Og så har de vel tænkt, at om de måtte have lov at låne mig så længe. Ingen vidste jo, om de overhovedet kom over til Sverige. Ingen vidste, for der var ingen beskeder frem og tilbage. Hvordan var det at komme til Sverige? Kunne man få arbejde der? Kunne man få en bolig? Hvordan var det? Men det var også, hvis der var noget, der gik galt, så havde hun sådan en tiltro til denne her fisker, så hun sagde, jo, de må gerne beholde mit barn, indtil krigen er slut. Men så skal jeg også have hende tilbage igen. Jeg kendte dem jo ikke. Min bror han kendte dem, fordi han havde ligget der i, som soldat under, før Danmark blev besat. Det var jo meningen, at de skulle ud og slås mod tyskerne, men det blev jo ikke til noget jo. Og sommer som arm, så kom den der historie med jødeforfølgelserne, og så var det, min bror han havde fået den idé, at jeg skulle derned. Så ankom jeg der til Læstrup i Hesteborg, og så gik jeg ind og mødte Elle, min plejemor, og hun sagde velkommen endnu. Så gik jeg ud til Helvi, han gik ude på marken, det var min plejefar. Så sagde jeg til ham, jeg skulle hilse for min storebror og sige, at jeg fra nu af skal hedde Henry Andersen, og det havde jeg under hele krigen. Hvorfor Henry Andersen? Ja, noget skulle jeg jo vide. Så, Henry Andersen, det lyder ikke så jødisk. Vel? Nej. Næste dag, så var jeg jo med på jagt. Der gik jagten på fasaner og hare. Det husker jeg lige så tydeligt. Det var også noget, der kom lidt uforberedt på mig. Helvi, han var jo sammen med en af sine jagtkammerater. Og de gik foran mig. Og så pludselig, så var der sådan en flok fasaner, der skrabbede op og steg til vejret. Og så brødende de her jagtgevær. Og så røg de der fasaner ned. Og så sagde Helvis, så nu skal du samle de der fasaner op endnu. Og så gik jeg hen, og jeg var helt fuldstændig uforberedt. Så jeg gik jo hen, jeg skulle tage de der fasaner op, og jeg kunne mærke, at de sprællede endnu. Det var efter vejerne, ikke? Det kunne jeg ikke rigtig lide. Sådan var han. Og Elle, hun var meget beskyttende over for mig.
Hun var jo fantastisk. Hun var altid glad og i godt humør, selvom hun var jo overbelastet af arbejde. Hun var som min mor for mig. Min mor døde jo allerede i 33. Jeg var født i 32. Så hende nærte jeg aldrig at kende. Jeg blev faktisk efterhånden rask. Jeg blev så rask, så jeg kunne ikke blive ved med at være indlagt på hospitalet og optage en seng på et hospital. Og der var også sikkerhedsgrunden til, at man ikke kunne have jødiske patienter liggende på hospitalet i længere tid. Fordi tyskerne var godt klar over, at blandt andet hospitaler og ambulancer og hele sundhedsvæsenet blev brugt til at gemme folk. Så da overlægen stillede det spørgsmål sådan lidt ud i luften under en stuegang, hvad skal vi gøre ved den lille dreng? Så var der en af de unge sygeplejeelever, som tog mod til sig og sagde, at hun havde måske en idé, det kunne jo være, at hendes forældre, at de kunne gemme den lille dreng hos sig ude på landet langt væk fra, om man så må sige, alt ting. Og den idé luftede hun for overlægen, som syntes, at det var måske en idé. Det var jo den unge sygeplejerskes forældre. Hun hed Nina, og hendes forældre, det blev min onkel og tante. Der står jeg sammen med onkel. Og så de to hunde. Der var altid to hunde i strut og fiks. Og det er også meget typisk. Hunden hopper op, og jeg synes, det er fint, at den hopper op og rager lidt ud efter mig. Så jeg blev hurtigt en lille bunddreng. Kenji og Svend har fortalt, at jeg begyndte meget hurtigt at kalde dem far og mor, for jeg har jo ikke haft andre. Jeg kom jo ikke ud, for det turde de slet ikke. Jeg kom kun i deres have. Foråret 44, der kan jeg huske, at jeg kom over hos naboen og legede med Ulla og Jette. Så der er vi begyndt at ligesom få lov at færdes lidt ude. Men jeg havde også fået at vide af Svend, at det var nogle mænd, der havde grønt tøj på, som var efter min mor. Så jeg måtte aldrig tale med sådan nogen. Jeg kan huske en gang, jeg var inde hos slagteren, og der kom en tysker ind. Så der kan jeg huske, at slagterdamen sagde, så Tone, nu skal du ind og se mine kanariefugle. Og der var jo ikke nogen kanariefugle, jeg skulle bare ud af bagdøren, så alle har passet på mig. Jeg kunne ikke gå i skole, og jeg var sådan lidt bundet, ikke? Og jeg kunne godt mærke, at de passede lidt på, at jeg ikke kom for langt frem med rampelyset, ikke? Altså, jeg skulle ikke komme for meget ud, sådan som folk havde mærke til mig, vel? De kom jo ikke, de tog mig, altså, jo, deres naboer til deres natur, de var med, men altså, de skulle ud og rundt omkring forskellige steder, så var jeg ikke sådan rigtig med. Det hele landsbyen vidste jo, hvad der var, der skete. De vidste, at jeg var flygtning, ikke? Og at de spurgte deres mor ned i, ikke? Hele landsbyen fik den historie, at den ældste datter, som boede i København, at hun havde fået et barn sådan lidt uden for nummer. Og nu kom det barn så tilbage og blev passet på gården hjemme hos hendes forældre. Nede på Stevns, der var faktisk udstationeret mange tyske soldater,
Og de kom hen hos onkel, som jeg kaldte ham, for at blive indskrevet, hvis de boede i selve det her sogn, og for at hente rationeringsmærker. Så når tyskerne kom, så skulle jeg altså helst gemmes væk. Så tog den unge pige, der passede mig, og så gik vi ud i spisekammeret, og der var sådan en trappe ned, og så kunne man komme ned i kælderen, og der stod de her store saltkar og henkogte frugter og sådan noget. Det stod køligt nede i kælderen. Der ved jeg, der fik jeg at vide, at nu skulle jeg altså være stille, fordi nu var der nogen oppe i køkkenet, som skulle tale med onkel om forskellige ting. Helvig, han trak mig til siden en dag, og så sagde han, Henry, hvis du hører en bil rulle ind på gården, så skal du løbe over i skoven og gemme dig. Fordi de var nervøse for, at de også kunne komme ind der, hvor jeg var. Men der var jo der, hvor vores nabo der til Helvig, der en skovfod, han blev taget af tyskerne og kom til Buchenwald. De var inde på gården for at spørge efter vej, eller hvad det var. Der var en, der havde angivet ham. Og han blev taget af Gestapo. Og det kan jeg huske, det var den eneste gang, jeg var lidt bange og nervøs dernede. Jeg lå vågen hele natten. Jeg husker, jeg sov slet ikke den nat. Vi talte faktisk, tror jeg, hver dag om min mor. Fordi Svend havde jo lovet, at når krigen er forbi, så kommer din mor og henter dig. Det havde han lovet min mor, at jeg skulle tilbage igen. Og derfor så talte vi om det. Men der var jo ingen, der vidste, hvornår krigen var forbi. Men jeg fik at vide, hvor min mor var. Hun var derovre, hvor vi kunne se kysten. Om aftenen, når jeg trak rullegardinet væk, så kunne jeg se den svenske kyst oplyst. Og synes, at det måtte jo være nærmest paradis, min mor var i, hvor der var lys. De fastholdt, mens jeg var nede på gården, at jeg havde nogle forældre et andet sted. Men de har jo ikke vidst noget om dem, og de har jo ikke kunne komme i kontakt med dem.